Og her ser vi så en markfirben, en ung han, den er sandsynligvis kun 2 år gammel. Den vil først være sådan rigtig voksen nu, når vi når næste år. Skal vi lige have ham, der holder den her? Ja, er han ikke dejlig? Men den lille fætter var ikke særlig svær at fange i forhold til mange andre. Den gemte sig ikke under en stor tung sten, som vi ikke kunne vende. Ja, kan du prøve at sætte ned hende nu? Så skal vi lige prøve at se, hvor hurtigt den egentlig fordufter. Ja, prøv at sætte den ned. Der var sat den hurtigt. Pas på, at du ikke træder på den. Skal jeg lige følge den? Skal vi lige følge den? Så er der ikke mere at komme efter. Den gemte sig under en sten. Se en masse små eksemplarer af lille vandselementer i dag. Og det ser ud til, de er ret almindelige. Man skal i hvert fald bare vende nogle sten. Eller en træstup. Eller en træstup, ja. Så finder man den med det samme nærmest. Det er lidt i kontrast til, hvordan det ellers bare at være i skoven hjemme omkring Køge. Ser man næsten aldrig. Der er man nødt til at være heldig. Det behøver man sgu ikke være her. Skal vi lige sætte den ned igen? Bare sætte den derned. Så hopper den sådan venner igen. Så tilbage med træstuppen. Ja, det er fint nok. Bare så for ikke... det er fint nok. Du maser den ikke på den måde. Her så hvor fantastisk kønt der er. Skam der ikke er flere steder som dette. Jeg går ud fra, at du står nede på ugen, du gør på mig. Ja. Det var fint nok. Det er næsten ikke kommet på bræt, det for. Ja, flå der. Er der flå? Ja, den er ikke kun halvkold, den der. Jeg er faktisk lidt forundret over, at de kan holde varme i vandet. Det behøver ikke så en kropstemperatur. Jeg tror, det er så mange, der faktisk er her. Ja, jeg har talt 50 her i hvert fald. Den lille hande der. Det er faktisk ud til alle dem, der er her, det er hanner. Nu kan du se det. Okay. Den derovre, det er en hund. Er det størrelsen, du kan se det på? Nej, det er... Hunderne har ikke sådan en kamp på ryggen. Zoomer det ind på en hund her. Jeg kan faktisk se den rigtig tydeligt. Ja, den måtte jeg ikke fange. Men der er rigtig mange salamander her. Men... Jeg tror ikke, man kan sige, at den her i området er en truet dyreart. Nej. Her er rigtig mange. Jeg har aldrig set så mange på et sted, faktisk. Og der er rigtig mange af dem. Det myldrer med dem. Bogstaveligt talt. Flot lille han her. Meget elegant. Meget, meget lille.
faktisk over ved skråningen, der hvor der ikke var nogen folk. Der var rigtig mange der. Okay, nu prøv at se, der er altså heller ikke så meget kage. Flot lille han. Der fluer andet kryb, der flyver. Se hvor flot det er. Prøv at fjerne den der sten. Ja. Der er ikke noget. Hvad med den der? Kan den fjernes? Jeg tror også, at den har fået snu. Sådan er det. Men der er masser af dem, så princippet er det nemmere for os bare at gå videre og lede efter en ny en. Ufattelig køn hernede. Jeg kan stadig ikke se det. Smag på den nu. Her har vi så et markfirben. Det ser ud til at være en ung hund. Og den er ufattelig hurtig. Og der har vi en han. Der var 2. Se den der. Den kravler ned under. Det er herovre. Der er den. Der er den. Lige der. Fang den. Den er nem at finde. Lad mig fange den der. Jeg har den her. Du har den, Hino. Tillykke. Her har vi så Hinos første fangede firben, og det er en ufattelig flot han. Prøv at se den grønne farve. Den har de altid om sommeren, hannerne, der slår over foråret. Det er typisk i april og maj. Og ja, der er ikke så meget at sige til den her fætter ud, og den er ufattelig flot. Den har lange, skarpe klør i hvert fald. Det har de altid, ja. Den er stærk. Den er rigtig flot. Vil du prøve at holde den, skat? Nej. Er det fordi, du ikke vil filmes? Ja. Det kan godt arrangeres, så jeg slukker, mens du holder den. Er det i orden? Okay. Okay, så stopper jeg. Skal lige se, den har et parasit. Det ser ud til at være bag armhulen. Er det rigtigt? Ja. Prøv at fjerne den, hvis du kan. Det ved jeg ikke, om du kan. Ikke tænke så meget på, om det går ondt på den. Den skal bare væk. Det er en tje, en eller anden. Ja, en skovflåt. Dem har de ofte på dig. Bare hiv til. Sådan. Så på trods af alt det stresseriat, den oplevede hjem, så har du gjort en god gerning. Jeg sætter den ud, ikke? Yep, bare sæt den ned. Nå, det synes jeg skal den i stedet for. Ja, man krasser hul i mine vinger. Og også der, gennem alt min hårde hud, det er sgu imponerende. Så er den i sit rette element igen, fuldstændig fri. Og der tror jeg faktisk, jeg har tabt den. Nej, jeg kan se den der. Jeg kravler den ned ad stenen herovre. Ja. Derind. Ufattelig flotte dyr. Nå, det var dagens ekspedition.